har et lille job til jer. Vi skal have sat bandanaer på alle bordene, så folk ved, hvor de skal sidde. Nej, det er ikke på maden. Ej, ærlig krill. Skal vi gøre det? Ja, det skal I da. Selvfølgelig skal I da det. Ellers for hvert hold. Okay. Ej, hvor er det uretfærdigt. Og hvis I ikke er færdige, inden jeg kommer tilbage, så... Ja, hvad så? Så falder der brænde ned. Jamen, god arbejdsløst. Jo, tak. God arbejdsløst. Nå, rødspætte, vi kan lige så godt komme i gang, ikke? Okay, fint. Lad vær med det der. Lad vær. Du, stop så. Så skal vi jo bare... Der er jo ikke nogen blå. Hvad? Nå, nej. Nej, det er... Hvor har du gjort af? Jeg har ikke gjort noget med de blå. Jeg ved ikke, hvor de er blevet af, rømmekugle. Men så kan vi jo ikke, så kan vi jo ikke spille i dag. Jamen, ved du hvad? Så siger vi bare, at alle gæsterne er på det røde hold, og så kan du være alene på det blå hold. Er det ikke lidt uretfærdigt? Ej, det kan du sagtens. Du er jo så klog, ikke? Okay, fint. Skal vi finde ud af, hvem der kan fordele bandana ud først? Okay, godt. 1, 2, 3, go! Tag noget rom. Hvad? Rødspætte, ikke så hurtigt! Ikke så hurtigt! Nej, man går så hurtigt. Det er så... Nej! Ah. Jamen, jeg er i gang. Sådan der. Så. Så. Sådan. Hej, far. Ja! Juhu! Så er jeg tilbage! Nej, hvor ser det godt ud! Hvor er I gode? Jeg er stolt af jer. Jeg får lige en lys idé. Folk de er ligesom vant til at sidde blå holdsæder der, rødt holdsæder der. Hvad med, at vi i aften bytter rundt, hva? Lige rundt på bandanaerne. Har jeg sagt noget forkert?